those fences will be teared apart as well. Yeah. And it's actually 36 times 96. How much? 36 times 96. Okay. Den gjort klar til fundamentering her, inden frosten virkelig kommer i gang. Så de laver fundamentet her på den her site i Hulan County, og det er stadigvæk den samme landsby, som vores skole var. Og de går bare i gang med at støbe her inden for en uges tid. Så der kommer to satellitstationer ret hurtigt på banen. Så nu kan jeg jo gå direkte i dialog med Vang om at få planlagt med planlægning og tidsplaner.